fanden, ja. Jeg er altid frisk. Og så har jeg fået en ny slip. Det kan jeg da sådan set godt se. Ja. Jan, hvad skal der ske i dag? Tyskland. Tyskland? Ja. Jeg skal ind og købe cola. Du skal købe cola? Ja. Tyskland. Er der noget, du skal have med på turen? Ja, det er kassettebånd. Skal de med på turen? Ja, og spille ret høje musik inde i bus. Jans gode ven Peter skal også med til Tyskland. Peter er altid så glad og positiv. Hvad har du i tasken? Saftevand og min mad i. Du har saftevand og madpakken med. Så skal jeg nok lige mit saftevand. Og dit pas med. Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Jeg glæder mig. Vi har også en masse Tyskland. Jeg også. Med store vandmeloner. Og den her, det er min postkasse. Tyskland. Den sidste, der skal med, er Jesper. Han er en rigtig humørbombe, men det er tit svært at forstå, hvad han siger. Nej, det bliver hyggeligt, det gør. Og Jan, han har musikken med. Ja, masser. Var der kassettebåndoptager i? Og vinduerne ned og det hele. Hygger du dig, Jesper? Ja. Ja, det gør han. Jeg bliver i Jylland. Der har vi jo Lillebæltsbro. Ja. Jeg elsker at over broen. Du elsker at komme over broen? Jeg elsker at over broen. Så hvad skal du købe i Tyskland? Ja, købe noget slik. Skal du købe slik? Ja, det skal jeg. Jeg har slik med. In flames of dance, eternal rain, we ride towards the fight. When the darkness is falling down, and the times are tough or right, the sound of evil laughter falls around the world Nej, vi må få det ud, når vi kommer hjem, ikke også? Ja. Jan, han har puttet båndafspilleren forkert i båndafspilleren, så... Jeg prøver igen. Det er ikke så godt. Så rolig nu, mester, ikke også? Hjulene på bussen drejer rundt. Hjulene på bussen drejer rundt. Eddie! Så sidder du godt, Jan. Det tærer op vinduet. Så sidder du godt, Jan. Ja. Han sover til middag. Han sover til middag. Du er til at vågne op, du. Nu skal du ind og bruge lidt penge. Du er til at vågne op, du. Så er vi i Tyskland. Ved Købmandsgården. Sølefriksborg den anden. Er det fordi, du skal passe på vægten, Jan? Ja, det er derfor. Pis. Det er den her, jeg skal have. Pis. Mars. Det sætter sig. Det sætter sig. Nej. Jeg skal nok prøve at finde på. Nej, jeg skal bare købe. Nej, jeg har rigeligt flygtninge hjemme i min skuff. Sådan. Ja. Er det fint? Ja. Og så skal vi hen og finde båndafspilleren. Ja. Yes. Båndafspilleren. Okay. Får du op? Båndafspilleren. Det er så flere. Der er også mig, der vælger imellem dig. Ja, det er det. Det kan jeg godt forstå. Du synes, det er svært, da. Kan du lide båndafspilleren? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker båndafspilleren. Ja.